Vi i Lions Klub Hirtshals glæder os til at byde velkommen til årsmødet 2024. Det skal afholdes i Hirtshals, og vi skal være værter. Det skal afholdes her på Oceanariet og på Hotel Skager Hotel, der ligger lige overfor. Hirtshals Lions Klub er en mixklub. Den består i øjeblikket af 33 medlemmer, og vi er chartret i 1985. Hirtshals, det er en by i Vendsyssel. Den ligger oppe i det nordvestlige hjørne, helt ud mod havet. Og derfor er vi omgivet af en masse hav og en masse fin natur, som jo er præget af at være nabo til havet. Hirtshals DNA, der er lidt turisme, og så er der havnen. Og det er nok ikke overdrevet at sige, at Hirtshals er bygget over havnen. Uden havn, ikke meget Hirtshals. Og det viser sig også i dag ved, at de to vigtigste erhverv i Hirtshals, fiskeriet og færgetrafikken, det er baseret på havnen. Og det er nok derfor, at man også kalder Hirtshals for porten til Europa. Fredag den 31. maj starter årsmødet med, at vi går helt i fisk. Kl. 17.30 byder vi velkommen på Nordsøoceanariet med taler ved borgmester Søren Smelbro. Her Lions Hirtshals i samarbejde med Nordsøoceanariet værter ved en velkomstdrink. Efter den officielle velkomst er der Get Together Party. Det holder vi på Nordsøoceanariet, hvor der ud over en lækker buffet vil være tid til hyggelig samvær. Når vi har fået en god nats søvn, så er vi klar til selve årsmødet, og det holdes på Skager Hotel. Alle gæster og ledsagere bydes velkommen, og derefter starter det officielle møde for alle medlemmerne. Ledsagerne har vi selvfølgelig også tænkt på. Der er blevet arrangeret ledsagerklub, så de kommer rundt og se et af byen og omegnen. Der bliver mulighed for at få en sejltur i museumsskibet Johannes Hejlesen. Der er lavet besøg på redningsstationen. Vi kommer op i Hirtshals Fyr. Vi kommer ud og se Bunkermuseet. Hirtshals Museum skal vi ikke springe over. Der skal vi ned og høre lidt om udviklingen i havnen og byen. Hirtshals Museum har specialiseret sig i at prøve bjæsk, og der håber vi for, at de giver en lille smagsprøve. De får i hvert fald lidt at vide om bjæskens gode og helbredende egenskaber. Frokosten, den skal vi ikke glemme. Den skal vi ud i yderste klitrække, ude ved Tårnby Strand, hos restaurant Munk. Sidst på dagen mødes vi alle igen, og årsmødet afsluttes med, at Lions Hirtshals byder op til fest her på Hotel Montra Skager. Vi glæder os til at se jer alle i Hirtshals i 2024. Vi ses!